papkasser, som vi ikke skal bruge mere, kan blive til nyt pap. Du kan aflevere det på genbrugspladsen eller som storskrald. Når du har afleveret pappet, kommer det hen til et firma i Kolding, der hedder Marius Pedersen. Her presser de pappet sammen i en stor maskine og laver baller, ligesom man gør med hø. En balle pap kan veje over 500 kilo. Ballerne bliver solgt til en papirfabrik i Danmark eller i Tyskland. På fabrikken putter de pappet i store vandkar og siger skidt, lim og tryksværte fra. Så hedder det pulp. Det bliver presset og tørret og kører på nogle store ruller. Når det er helt tørt, er det nyt pap. Så kommer pappet til en fabrik, der laver æsker, papkasser eller bølgepap. Det kan også være æggebakker. Genbrugspap er lige så solidt som pap, der er lavet af træ. En fabrik bruger mindre vand og mindre strøm til at lave genbrugspap, end en fabrik, der laver pap af træ. Tak for dit pap.